Kanal Roskilde har fået besøg i studiet af Jytte Lør, der er uddannet billedkunstner på Kunstakademiet i Bruxelles. Hun er opvokset i Gundsømagle og har i dag atelier i København og i Athen, eller på en lille ø i Grækenland. Og Jytte, inden du drager afsted til det græske igen, så er jeg glad for, at du kunne komme i studiet her i dag hos Kanal Roskilde. Tak. Og det skal jo handle om din bog, Maleri og Magi, som er fuld af gode historier. og det med, at du fandt på at få et atelier i Grækenland, det var lidt sjovt. Hvordan gik det til, at I var to veninder, som havde den drøm? Jamen, det er altså min start på voksenlivet, det var jo 10 år i Udenrigsministeriet. Og mit første job var på missionen til FN i New York, og jeg var 25 år og bundnaiv. Så allerede på det tidspunkt var vor herre med mig. Og så kom jeg videre til NATO, og så kom jeg til EU, det hedder EF-missionen. Det var inden vi sagde ja til at være med i EU. Og på det tidspunkt har vi så det der, vi skal stemme om det, og vi kommer ind, og jeg bliver spurgt, om jeg vil med hen i Gundelangs kabinet. Og det var altid rart at blive spurgt, så jeg sagde, jo, det vil jeg da gerne, hvis jeg får mere i løn. Og så fik jeg mere i løn, og så sad jeg der på et kontor. Som tresproglig korrespondent? Ja, og så kom der en pige ind, som hedder Britta, og vi skulle dele kontor. Og så viste det sig lynhurtigt, at det var som om vi kendte hinanden. Jeg ved ikke, om du kender det, man møder nogen, og man svinger lige med det samme, og vi havde ligesom de samme ting, der var sket. Vores fædre var begge to installatører, og vores første kæreste var komi i Brugsen, og hun boede i Lemvig, og jeg boede jo i Gundsømagle. Så det var sådan meget, og så en dag så kom der en kalender ind, ind sammen med posten, og det var billeder fra Grækenland. Og her er vi jo tilbage i 73, 72, 73, deromkring. Altså, det var jo sådan eksotisk og langt væk, og så siger jeg til hende, at jeg har altid drømt om at få sådan en lille bitte hus på en lille bitte ø i Grækenland. Så det har jeg også. Jeg siger, skal vi ikke gøre det? Jo. Så gjorde vi så det, og gik i gang og ledte og rejste dertil med tog, og søgte i to år eller sådan noget, og så er jeg ikke så glad for det, jeg laver. Jeg synes, det er kedeligt. Jeg vil male, og det har jeg altid ville. Men det synes mine forældre, det var nok en usikker levevej. Så derfor blev jeg korrespondent, og så gik jeg alligevel ind. Der skete nogle ting med, at Gundelang synes ikke, jeg skulle lære at tale italiensk. Jeg ville gerne købe 14 dage, fordi jeg ville til Firenze og sådan noget. Og så sagde han, det synes han ikke om. Og så tænkte jeg, nu er det nok. Nu gør jeg det, jeg vil. Og så søgte jeg ind og blev optaget. Og så er det, vi aftaler, at vi søger en gang til. Vi skal ikke opgive det. Og så inde på akademiet, der er så en model, Dimitri, som vi havde det simpelthen så sjovt sammen. Han var fuldkommen vanvittig. Og vi grinede og gjorde ved, og så var det dengang, der stod man sådan i sådan en kreds rundt, og så stod modellerne inde i midten, og så skulle man male dem fra den vinkel der, og så skulle man flytte rundt. Det var den måde, man skulle træne sig i at observere og konstruere. Og så Britta, hun ringer sig til mig og siger, jeg kan få fri den uge der i september. Skal vi tage afsted? Ja, så gør vi det. Så jeg gik bare ikke på akademiet, men han lagde mærke til, at jeg ikke var der. Og så spørger han nogen, om jeg er syg, og så siger han, nej, hun er i Grækenland for at finde et hus. Og så, da jeg kom tilbage, så viste han mig
lille sort-hvid foto af et kæmpe hus. Et kæmpe hus. Og så siger du, vil du købe det? Ja, det er da meget godt. Og så gik det derudad med, og det fortalte jeg så om i bogen, hvordan og hvorledes. Så det kan og det er noget med, at det havde stået tomt i 25 år. Ja, ja det han havde arvet af sin tante, og han var han lever desværre ikke mere. Han var homoseksuel og havde ikke nogen familie, så det var alt for stort for ham. Han havde ikke råd til at sætte det i stand. Og han havde selv et lille nede i havnen, en lille værelse, så det ville han gerne af med det der. Men han ville kun sælge det, så nogen han kunne lide. Og vi skulle være klar over, at der var et spøgelse med i handlen. Og det var i orden. Det tog vi ganske roligt. Og så sagde vi, jamen det vil vi da gerne købe. Og vi anede ikke, hvor Simi lå. Altså, og så fandt vi ud af, at det lå i nærheden af Rodos. Det var jo genialt. Og så havde vi heller ingen penge. Så ikke så mange. Altså, vi havde ikke lige tænkt på at købe et kæmpe hus. Vel? Men så fik vi en rigtig god aftale med ham over flere år, uden renter, og så på den måde kom det i stand, og så begyndte vi at sætte det i stand, og så lejede vi det ud til venner og bekendte for en slik, selvom der hverken var indlagt vand eller noget, og alle syntes, det var dejligt. Ja. Og men langsomt har det så udviklet sig sådan, at nu er det snart færdigt. Men vi har det begge to på den måde. Det gør ikke så meget. Altså, det skal ikke være perfekt. Men der er tag over, og det er rigtig fint nu. Så det er jeg meget glad for. Og så hen ad vejen, så har jeg jo så malet i et af rummene i huset. Men så var vi tit flere, og børn og så videre. Så det var sådan lidt forstyrrende. Så jeg ville meget gerne have et atelier. Og så kiggede jeg lidt rundt og sådan, så pludselig ser jeg, huset ligger her, havnen ligger her, og så er der sådan en gade ned, trappegade ned i byen. Så lige ud fra vores hus, over på den anden side, så er der en meget, meget smukt gammel stenhus fra 1890'erne et eller andet sted. Som jeg med kampesten og med Hermes i marmor op over, og så nogle buede døre. Jeg altid elsker det hus. Pludselig kommer jeg forbi, og så står der til salg for sale på en lille brun stykke papir. Ja, og så ringer jeg til det der nummer, og det viser sig så, at det er en mand i Florida, en græker. Det var hans mor, der boede der. Jeg kan godt huske, hun havde sin købmandsbutik der. Og så siger jeg, det vil jeg da gerne købe. Hvad koster det? Jamen, det koster en halv million. En halv million? Kan man betale det over flere år? Nej, det skal være cash. Så, nå, ja, det var jo så ikke så godt. Så, på samme tid, så får jeg opgaven, at jeg skal lave et billede på 18 gange 4 meter og til ISS op i Holte. Og det er jeg jo så glad for at gå i gang med og lave en model, hvordan jeg har tænkt mig, det skulle være. Og så er jeg til møde med Andreasen hed han dengang, der stod for det, og så var der regnskabsfolk, og så var der arkitekter. Der var sådan helt bord, sådan der af herrer, og jeg sad heroppe for enden, og så skulle jeg præsentere det her, og jeg sagde, jamen det der, jeg skal bestille lader hjem fra Belgien, og det er sådan, og det er opsætning, og det koster det, og materialer frem og tilbage, og det bliver så det. Og så siger jeg, og så koster min sjæl 250 kroner per kvadratcentimeter. Så blev der helt stille. Det havde de aldrig hørt før. Nej. Og så nikkede Andreasen og sagde, nå ja, det havde han ikke hørt før, men det må de jo så acceptere. Så det var i orden. Og så blev det lige en halv million. Men da
Jeg går jo i gang med det og får det lavet, og det går udmærket alt sammen. Og næste gang, jeg kommer til Simi, så er det solgt. Så tænker jeg, så var det altså ikke det, det skulle være. Så sæsonen efter, så står jeg og dem, der så har købt det, de rydder alting ud og smider det ud, og det skal fjernes med æsler og sådan. Og jeg kan godt lide gamle ting og fine små skamler og sådan noget. Så jeg gik sådan og tog de der ting, som de der ellers skulle smides væk. Blandt andet en fin gammel sort kjole med blomsterbuketter over det hele. Og så tænkte jeg på den lille søde købmandskone. Så tænkte jeg, nej, det har været hendes. Det er der smukke stof. Og det var jo snusket og beskidt. Så jeg tog det i en plastikpose, tog det med hjem til København. Vasket, og der, så lå det bare der og var vasket. Og så skulle jeg så afsted næste gang. Og så står jeg og stryger det. For jeg vil have med, det passer bedst til at være dernede. Så mens jeg står og stryger det, så kommer der en fax. Hvor en græsk veninde, hun skriver, huset er til salg igen. Nej. What? Så er det, jamen dog. Og så når man kommer derned, så spørger jeg rundt omkring, hvem er det, der vil, hvor er de, der vil sælge det? Ja, det er en svensk kvinde, hun sidder nede hos Paco på den café. Og så går jeg derned, og så kan jeg godt genkende en svensker der, ikke? Og så går jeg hen og siger, det er dig, der vil sælge dit hus. Nej, nej, siger hun, ja, altså jeg vil gerne sælge, men det er kun butikken. Genialt, for jeg har jo ikke brug for huset, for de hænger ligesom sammen, ikke? Der var, ud mod gaden har der været butikken, og så gik hus og have om til den anden side. Men hun ville af med butikken. Var det et tidligere posthus? Ja, det opdagede jeg jo så, da jeg så får fat i det, ikke? Og jamen, så laver vi sådan en handel der, og så har jeg haft det siden, og jeg elsker at være der. Det er 50 kvadratmeter, og lyset er ikke særlig godt, og men der er en stemning, der jeg er lidt væk fra verden, når jeg er der. Et jamen, godt sted. Ja, hvad giver det dig at have det hus i Grækenland, og så atelieret også? Hvad siger du? Altså, hvad giver det dig at være? Ja, altså, jeg vil sige, når jeg er i Grækenland, så er jeg hjemme. Og jeg tror, jeg har levet der engang. Altså, det er ligesom, alt falder på plads, og jeg har gået til græsk i 40 år, og jeg taler det ikke endnu. Så det er ikke sådan med sproget, det går så godt. Altså, jeg kan godt klare mig ligesom, jeg kan ikke sidde og sludre på græsk. Så det er ikke sådan, men det er på et andet plan. Altså, det, jeg føler mig, og det har jeg jo talt med andre danskere om, og også briter har det på samme måde, ikke? Det er sådan en måde at være i live på. Når jeg er i Danmark, så er det sådan mere, altså også med billederne, ikke? Altså i Grækenland melder jeg sjældent et billede færdigt. Altså jeg er der måske et par måneder om foråret og så efteråret, ikke? Så jeg kunne på sans male et billede færdigt, ikke? Men det gør jeg aldrig. Det bliver sådan noget, der står, og så ruller jeg det sammen. Jeg slår lærerne op på væggen, ikke? Og så ruller jeg det sammen, og så på ryggen der. og så når jeg kommer til København, så spænder det op. Og eventuelt sætte græsk musik på, hvis det er, ikke? Sådan lige når jeg kommer hjem. Men her, der konstruerer jeg mere. Der er sådan mere, jeg vægter om sådan og sådan og sådan, ikke? Så kombinationen er genial for mig. Og så fordi vi nu er to familier, så har vi et lille sted i Athen. Så en lille stor sted, der er ikke. Vi behøver ikke at tage hjem, hvis nu min veninde skal være der, eller nogen andre, eller noget, ikke? Så er vi lige der. Og så rejser vi lidt rundt, og lige nu der er det jo frygteligt med alle de flygtninge og
Så det var det, jeg talte med min mand om i morgen, så han sagde til mig, jamen det du gør, det er en modgift til alt det, der er så trist. Og fordi man kan jo sige, at hun er bunden af liv og tror bare, at livet er bla bla bla. Nej, det er jeg ikke. Jeg er godt klar over alle de alvorlige ting og håbløse ting og den triste måde, at ting bliver angrebet på. Det ved jeg godt. Men jeg elsker farver, og jeg elsker naturen, og jeg elsker at være i Grækenland. Trods alt. Og det prøver jeg sådan at udtrykke. Og nu da jeg vil lave den her bog, jeg har lavet en bog for 10 år siden, der hed Mit liv som trækfugl, fordi jeg skal altid afsted. Der er ikke ro for mig. Og så går de her 10 år, så tænker jeg, tror jeg må lave en bog til. Men dengang skal det være med nogle af de historier, jeg har oplevet, og som inspirerer mig. Og det kan være, at det kan inspirere andre mennesker, eller de kan kigge på billederne, og der er jo også billeder i, som altså, de er ligesom sat ind i den kontekst, hvad jeg nu fortæller om operaen i Rom. Og ja, hvis du vil starte med at fortælle om historien om operaen i Rom. Ja, altså, ja, den er jo lang. Jeg skal prøve at gøre det lidt kort, men altså, det starter på den måde, at jeg mediterer. Og det sådan så i den forbindelse, der skulle jeg så til Sydengland, der foregik, der var sådan folk kom fra hele verden, og det er sådan, det er ikke religiøst, sekterisk, men det er sådan noget, som man giver folk, giver fra person til person. Det er ikke sådan, men altså alle dem, der nu har lært der sådan noget, mødes en gang imellem, og her skulle vi så mødes i Sydengland, og der har jeg en veninde, som bor i London. Hun går på Opera-akademiet, og jeg kontakter hende dengang. Det var ikke så meget med det der mobiler. Det har været en gang i begyndelsen af 90'erne. 91, 92. Så kontakter hende og siger, jeg kommer til London, den og den. Åh, du kan jo sove hos os. Og så kommer jeg afsted uden adressen. Jeg glemmer adressen. Og så tænkte jeg, hvor var det, der stod på det papir? Og så kunne jeg huske noget med West, et eller andet. Du kunne huske den togstation, ja, der skulle stå af? Ja, metro, eller hvad hedder det, Subway. Og så står jeg af, det var jeg mente, det var nok der. Og så går jeg på gaden, og ved ikke, hvor jeg skal gå hen. Og jeg har heller ikke hendes telefonnummer. Og så kommer hun gående. Så sådan starter det. Og der holder de så en fest en aften, hvor jeg er der, da jeg skal på vej hjem. Og der rejser hun sig op, og det var ingen af os havde nogen penge, sådan, så der var stearinlys. Og så var der en af de var tre, der boede der. Han var italiener, han lavede en kæmpe gryde spaghetti. Og vi sad ved sådan et langt bord, og der var eneste, der var til, det var ketchup. Så man spiste bare det, og så drak vi vand. Og så rejste Karin sig op, og så sang hun et stykke fra La Bohème. Åh, det var så smukt, så jeg var ved at græde. Og så var det det. Så tog jeg næste dag til det, jeg skulle, og så undskyld, der er jeg på vej hjem. Så jeg tager til lufthavnen i Gatwick. Og så ruller jeg op sådan en rulletrap, og så ser jeg, der er en lille butik, og så står La Bohème med Rilla Freni lige der, og den kostede 9 pund. Og jeg havde lige 9 pund i lommen. Så den fik jeg med, og så kom jeg hjem, og så skulle jeg det her efterår, og så i februar, eller hvad det var, så skulle jeg have udstillingen inde i København, i Galleri Gerli. Og der stod jeg og hørte den der La Bohème om og om og om igen.
om igen, og jeg var helt væk, og alle billederne fløjtede afsted med La Bohème. Og så nærmer tiden sig til fanniseringen, så taler jeg med min rigtig gode ven, som vi var nærmest som søskende, Uffe. Og han var blevet konstateret HIV-positiv. Og han sagde til mig, jeg skal til Rom sammen med Torben, du skal med. Og det var så lige, hvor jeg havde fanisering om fredagen, og så var det den weekend og ugen der, de skulle være der. Jeg sagde, altså det kan jeg ikke, ja, der er fanisering, og det er mig. Jeg skal være der sådan lige efter, når folk kommer og sådan. Jamen, hvis du ikke kommer, så ser vi ikke Rom sammen. Når den gik jeg lidt og tykkede på, så tænkte jeg, okay, han har jo ret. Så jeg besluttede mig til at tage toget lørdag aften, og så var jeg i Rom søndag aften, og så tog jeg hjem onsdag. Og så mødtes vi jo, og så gik vi på gaden, og så sagde jeg, vi skal i operaen. Ja, hvad det? Jamen, det kan vi godt, men så var det, han så træt nu, og nu skulle de hjem og hvile, og så tænkte jeg, jeg boede så nede på Piazza de Fiori, et helt andet sted, og så tænkte jeg, nej, jeg må hellere finde ud af, hvor den opera ligger. Og det spurgte jeg en mand, og han sagde, jamen, nej, det var så lige rundt om hjørnet. Og da jeg går rundt om hjørnet, spærer øjnene op, hvad er det, der foregår her? Hele pladsen foran operaen var en stor kulisse, og der var sådan en rød løber helt op fra den gade her og ned til operaen, og det var helt vildt. Og så nærmer jeg mig plakaten, og så står der La Bohème, Marie Lafreni. Og det er din yndlingsversion? Ja, og så der skal vi ind. Og så gør jeg alle mulige krumspring for at få en billet, og der er ikke nogen billet. Og jeg tænker, jeg tager alligevel derhen, og da det skulle starte, ikke? Der kan jo være et eller andet. Og så, det er sådan en lang halv, hvor der er sådan en billetlure. Og der, så der, jeg står der, jeg tror, en japaner, og så siger han, basta, ham der sætter billetter og slår den der ned. Ja, der var ikke flere billetter. Og så, jeg sad sådan på en bænk her, og så sagde jeg til vor herre, nå, så skal vi ikke i operaen alligevel i aften. Og lige da jeg tænker det, så går døren op, og så kommer der en nydelig mand i sådan en kameluldsfrak med attaché-taske og sådan en meget nydelig mand. Og han går ned gennem den her lidt aflange sal. Der sidder en dame dernede ved et bord. Hun havde sådan nogle guldbriller, der hængte her. En snor, hun sad sådan noget. Og han går ned til hende, og af en eller anden grund, så rejser han op og går sammen med ham, bag ved ham der, ikke? Og der står jeg sådan, hun er der, han står der, og jeg står lidt ved siden af. Og så kigger hun op, og så tager han hendes hånd, og får hun et kys, og så bonasera, og så, de kendte åbenbart hinanden, eller hvad, det ved jeg ikke. Eller han var en eller anden minister, eller I don't know. Men der var et eller andet der, så så står der sådan en lakaj med paryk og klædt ud med hvide sokker og laksko og det hele. Og så siger hun til ham, før dem op i loge 13. Så gik vi op ad en trap bag ham, den der lakaj. Og så blev vi lukket ind, og så sagde manden til mig, der var vi heldige. Og så gik tæppet op, og så det hele. Så sådan gik det til, at du kom i operaen i Rom? Ja, men manden forsvandt. Og du fandt aldrig ud af, hvem det var? Nej. Men Jytte, du er jo kommet meget omkring i verden, og så har du jo en 2CV. Ja. Og det er jo sådan en helt livsstil at køre i sådan en bil. Ja, altså det har jeg haft, siden jeg var helt ung. Jeg tror, jeg har haft 6-7 stykker hen ad vejen. Og så skulle vi flytte til Paris med 2 børn, en hund og en kat og en fugl. Og der kørte jeg også ned med børnene med alt det der. Og da vi kom til Triumfbuen, så sagde jeg til børnene, 10 stille. En trafik, og det kørte, og det var frygteligt.
Og så blev vi installeret, og så tænkte jeg, det går ikke. Jeg tør ikke køre en 2CV her. Det er alt, det smadrer at køre med børnene der. Så derfor, der holdt det så op med den her 2CV, og det var i begyndelsen af 80'erne. Og så sådan en gang der, begyndelsen af 2000, så lagde jeg mærke til, hver gang jeg hørte lyden af en 2CV, der kom jo nogen en gang imellem, så fik jeg sådan lidt hjertebanken. Så tænkte jeg, ej, det var vel nok dejligt at have den 2CV, og det var sjovt, og jeg tror, jeg prøver at lede efter en. Og så en dag, jeg har glemt at købe fløde til kaffen, og går jeg ind i en Netto, jeg aldrig har været inde i, og så har de en opslagstavle, og der sidder så et foto af en 2CV og et telefonnummer, og jeg går ud og ringer. Og så siger jeg, goddag, mit navn er Jytte. Jeg ser, du har... Nej, det er så en, der siger, ja, det er Jytte. Og så siger jeg, nå, ja, det var da sjovt, jeg hedder også Jytte. Du har en 2CV til salg. Ja, det har jeg. Altså, det er fordi, min mand er død, og han var kunstmaler. Nå, siger jeg, det er da sjovt, det er jeg også. Nå, ja. Ja, kan jeg se 2CV'en? Ja, men den står over i Sverige hos min søn Lars. Altså, min søn hedder også Lars. Ej. Og så siger jeg, synes du ikke, det ser ud, hvor vi skal handle? Jo, det synes du da. Og så siger jeg, hvor kan vi mødes? Så siger hun, ja, lige nu står jeg på Trianglen. Nå, siger jeg, jeg holder parkeret. Lidt hen ad Blejdomsvej. Og så mødtes vi. Og så jeg bilen, og så kørte jeg den herop til Roskilde, hvor der er en sød fyr, der ved alt om 2CV'er. Og han kiggede på den, og han sagde, cool. Og det var i 2004. Og jeg har den endnu. Den holder derude. Og man kan jo kende dig i trafikken, fordi du har tit malerlærere, der stikker op af, ja. Af taget. Så. Ja. Det er jo, den er jo så praktisk, den bil. Ja. Og man kan tage bagsædet ud og fylde det op, og så nu udstillingen ude på Guldtysse Kulturgården, der kørte jeg også ud. Ja, så har jeg sådan en trailer og med et billede, der er 2,20 m x 1,40 m. Ikke? Så det. Og det, den, der spurgte på det tidspunkt, hvor jeg fandt den bil der, så sms'ede jeg til Britta, skal vi ikke have en... 2CV på Simi, fordi vi havde det sjovt, da jeg boede på Sæl, der kørte vi også i 2CV'er. Og så altså, hun kunne godt lide 2CV'er, og så sagde jo, endelig. Så derfor så, på et tidspunkt, der skal jeg have udstilling i Athen, og der bringer jeg så hele udstillingen ned i bilen, rullet sammen, og det var stoppet, og så fortæller jeg, I bogen, det er også, hvad der sker undervejs, så det er også helt vanvittigt. Det er en lang tur til, ja. Med forhindringer. Ja, meget. Men det gik, og vi fik den dernede, og fandt ud af, at det var fuldkommen tåbeligt. Altså, hvad skal vi have en bil der? Det var jo vanvittigt. Vi skulle altid finde et sted, den skulle parkeres, og vi kunne lige så godt gå. Der er ikke ret stor ø, du kan ikke køre så meget, og så det opgav vi, og så kørte jeg den hjem igen. Der er masser af gode historier i bogen her, Jytte. Tak for bogen, ja. Og tak for besøget. Ja. Og tak til jer, der så med. Og jeg kan kun opfordre til, at man får fat i denne her bog med de dejlige billeder og gode historier. Tak for bogen. Ja, velbekomme.